Hej alle sammen. I dag er det vores Chodesh Adar Sheni, anden Adar ny måned, som er en stor fejring i det jødiske tradition. Sheni Chlas Adar Marvin Besimcha. Så snart at Adar måned kommer ind, så skal vi have ekstra glæde og glæde os til Purim og alt det, som knytter sig i denne specielle måned. Men for den anden side er vi selvfølgelig alle bekymrede og kigger stadig tæt på skærmene på at hjælpe der, hvor vi kan med situationen i Ukraine. Og de der to emner, som skal følge den store glæde, men også den store bekymring, det er den svære balance, som hele vores liv er drevet af. I morgen læser vi på Parashat Pekudei. Det er afslutningen af anden Mosebog, hvor vi læser, hvordan byggeprojektet bliver endelig gjort, med tabernaklet bliver bygget, alting bliver sat på plads, salve med olie. Den følelsen af højtid, højtidlighed på den pæneste måde, det sker faktisk også på en ny måned. Der er et eller andet specielt, som knytter fornyelse og en ny måned. Måske den cyklus, som knyttes med munden, det er, at vi begynder småt, hvor munden bliver større og større, indtil fuldmåned midt om munden, og så til sidst, den bliver mindre igen. Den cyklus af at bygge og dø, at påminde om, jeg tror også om vores liv, og hele den måde, vi agerer i verden. Og jeg tænkte lidt på den idé om at bygge og ødelægge. Vi har måske en af de mest kendte historier, vi har i det jødiske tradition, fortæller om Rabbi Shimon Bar Yochai, Rashbi, den rabbiner, man markerer især rundt om Lag BaOmer, hvor man går hen til det, man tror er hans gravsted oppe i Meironbjerg i Israel. Og fortællingen om ham er, at under den romerske tid mødtes der nogle rabbiner, og han iblandt dem, hvor de alle talte om, hvad det romerne bygger. Mens nogen forklarer, at det er noget godt, noget dårligt, nogen sagde, at det er så godt, og Rabbi Shimon kom og sagde, men alt det de gør for deres egen behov, og det hele kommer til kun at ødelægge. Og en af de, som sidder der, går til de romerske autoriteter og fortæller om det, Rabbi Shimon Bar Yochai sagde. Og han får en dødsstraf. Han hører om det, og han flygter. Han flygter med sin søn og kommer til den meget kendte historie, hvordan han gemmer sig i en hule i 12 år, og de studerer Torah. Det var nat hele tiden. De gør ikke noget andet. Og når de kommer ud af hulen efter 12 år, ser vi de pludselige mennesker, som arbejder i ude i markedet. Og de til hvad er det for noget? Mennesker bruger deres tid på på dette verden. De skal gå til det evige liv. Gå hen til toren. De må ikke bruge deres tid så dårligt. Og de kigger hver sted. De kigger, bliver brændt. Sådan fortæller historien. Og så kommer en guddommelig stemme fra himlen, som siger, men tror I kommer ud af huden for at ødelægge mit verden? Gå tilbage til huden. Og de går tilbage 12 måneder tid til. Og når de kommer ud, så Rabbi Shimons søn, Rabbi Elazar, han fortsætter med det samme. Hver sted han kigger, bliver brændt. Men det Rabbi Shimon gør, det er, at han kigger samme sted. Og hver sted Rabbi Shimon kigger, så bliver det helbredt. Det bliver rettet tilbage til sin plads. Og jeg synes, at den historie fortæller så rigtig meget om hvordan mennesker
agerer også i forhold til ting, som er forkert, som kan være forkert. Vi kan være meget mennesker, som stræber efter retfærdighed, som kæmper for, at det rette skal ske. Men det, som normalt foregår i sådan en situation, hvis vi bare kæmper for det, så kommer vi til at ødelægge. Vi kan ikke bygge verden kun på retfærdighed. Verden er nødt til at være bygget både på retfærdighed, men også på hengivenhed, på chesed. På en forståelse til, hvordan mennesker er. Og jeg tror, jeg er meget tilfreds med den måde, at man kigger på konflikten, for eksempel i dag i Ukraine, hvor for den ene side har vi en klar holdning om, at man skal sige fra, man skal gøre det vanskeligt for Rusland og for russerne, sådan at de stopper deres voldelige aggression. Men for den anden side, så ser vi ikke masser af mennesker, som er kampglade. Det skal vi aldrig være. Selvom en gang imellem, vi er nødt til at kæmpe. At være kampglad kun for at gå og kæmpe, og fordi vi er ret, og de andre er forkert, det er aldrig en sund ting. Fokus på, at den vestlige verden gør lige nu, det er at straffe Rusland. Man kan godt diskutere, om skal man straffe endnu mere eller ej. Det er ikke det, jeg vil gå ind i. Men fokus er på at bygge Ukraine. Sørg for flygtningen. Sikre, at det land ikke bliver ødelagt. At bygge. Det byggekræfterne er dem, som er kritisk for vores fremtid. Og det er dem, som vi skal sørge for. Ligesom tabernaklet Mishkan, som blev bygget et år efter, de var slaver i Egypten. Så kan vi se en fremtid. Vi kan være optimistiske og sikre, at byggekræfterne, det er dem, som vinder. Det er det, som Rabbi Shimon Bar Yochai skulle lære. At ikke, det handler ikke om ødelægge, det handler om at bygge. Det er vores ansvar. Bygge alternativet. Vise en vej. Sikre, at vi hele tiden sørger for at bygge noget nyt, og ikke at ødelægge. Det er nøglen til at sørge for en fremtid, det er nøglen til fred. Så lad os afslutte på samme måde, som vi afsluttede Torah-læsningen med Chazak, Chazak, Venit Chazak. At vi skal have endnu mere styrke, og så fremadrettet, vi skal have den styrke, ikke for at ødelægge andre, men for at bygge, bygge for vores skyld og for de andres skyld. Shabbat shalom og Chodesh Tov.